God aften og velkommen til enkeltstarten her i den afgørende runde af affaldssortering. Og det er jo faktisk nu, det hele kan blive afgjort. Hvad har han der? Det ligner en æggebakke i pap. Den skulle ikke give nogen problemer. Han fortsætter med en muffinform. Det kan være en af de rigtig svære. Sådan. Muffinformen i restaffald. Men nu bliver det spændende. Pizzabakken. Ja, klar den. Pizzabakken er restaffald. Det er genialt, det der. Om let, når du smider ud, så vinder vi alle sammen. Når du sorterer korrekt, kan dit affald genbruges og skabe ny værdi.